Hejsa, der er lige lidt omkring batterierne her. Der sidder batteri på den her side, og der sidder også batteri på næste side. Så der er 2 batterier. Så har vi on-off switchen hernede. Og de her 2, det er også, så slukker man for strømmen. Herinde ved motoren, som sidder lige bag strømmen, der er det også vigtigt lige at tjekke, om der er lidt vand. Det kan godt være, der kommer det, fordi den er en lille smule utæt op i cockpittet. Men det er simpelthen bare, det er bare lige at øse det væk. Det er ikke, fordi det er noget særligt. Så kommer vi herop til udluftningssystemet til motoren. Det er rigtig vigtigt, når motoren er tændt, så står den her knap op på toppen, og der kommer den her lyd, fordi ellers så kan motoren brænde sammen. Startknap, slukknap til motoren. Det giver sig selv. Her er den neutral, foran, frem, tilbage. Herop skal den op først, så skal man lade den herom for at gå i bak. Her er main, det er storsejl. Rullegenuaen. Denne her er til det her system. Det er smadret smart. Og det her det er til ræbning, anden ræbning og første ræbning. Og selvfølgelig til Cunningham systemet.